Alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal jeg vise jer nogle af de ting, som jeg har købt, fordi jeg var på krammermarkedet, og jeg var krammer, så jeg havde en masse ting, jeg skulle sælge. Så der var en rødpus, har jeg haft de problemer med. Og så er der den der handsk der. Den har vi fucking mange problemer med. Dø handsk. Men nu skal jeg vise jer det. Jeg har købt det, bliver måske en lidt længere video, for jeg har sådan ret meget i den der fucking podcast. Så hvis jeg lige kan få sat min højre ordentligt, så kunne det være dejligt. Come on! Sådan der. Ind med dig, skub. Sådan der. Så skal vi bare til at unboxe nogle ting. Den første ting, jeg har købt, det var sådan en monsterkasket, lavet ud af nogle monsterdåser. Og så købte jeg simpelthen sådan noget bestik her. Jeg fik det egentlig af daglig kunde ved. Sådan noget bestik her. 10 kroner for ad. Det er sådan en hel pose her. Se der ret meget i. Ja, der er babysker og alt. Og så kommer vi til den her. Jeg fik også den her. Det er sådan en tavle. Der står et prismærke på. Jeg fik den her og så en whiteboard tavle for de her 24 kroner. Og nu kommer vi til det sjove. For nu skal vi nemlig unboxe den der fætter der. Og til det der har jeg fundet sådan god gammeldags. Levemesser. Jeg ved ikke om I kan se det, men det er en god gammeldags levemesser. Så nu skal vi bare begynde. Jeg skal lige passe lidt på, fordi det skulle være en ret dyr ting, der er i den her kasse, så ja. Men jeg har ikke tjekket endnu. Det var sådan en glas eller noget. Okay guys. Det her lort sådan der. Okay guys. Her er det. Jeg har simpelthen fået sådan et ølglas her for 10 kroner. Det her fik jeg jo kun for 10 kroner. Alt det her glas. Kun sådan et ølglas. Kun 10 kroner. Det er lige ved imponerende. Det står vi der, hvad der er i den her. Et til Carlsberg vinter ølglas. Altså, den skal bare have. Kan man være mere heldig for kun 10 kroner? Og så en hel masse af de her glas her, rigtig gammel. Stedet skulle være rigtig flot. Nu har jeg alt for de helt store her. Til de helt små. Og så har jeg den her. Sådan en. Dem har jeg 2 af. Har jeg fået 2 af? Det her det er det er lækker gas. Det er sat med lækker dessertglas. Den har jeg så fået 4 af. Fuck! Hvad fanden, den er gået i stykker. Og se den der, den her skulle gå i stykker. No.